I lige måde. Jeg sætter lige den i gang, og så kan vi bare fyre den af med brille og alting. Ja, ja, det er lige før, vi har købt de samme, hva'? Ja, mine de er godt nok 100 kroner nede fra boghandleren, men de er ret fine. Jeg har måttet lime den en gang, men altså, de... Jamen, hvad gaffer og sekundlim ikke kan klare. Ja, præcis. Præcis. Det er godt. Ja, men nu er det jo sommer. Sidst vi sås, der var det jo nogle andre omstændigheder. Og hvordan er det gået siden sidst? Og hvad skete der da vi mødtes sidst? Det er jo altid interessant, tror jeg. Ja, jo, det er det. Og som jeg sagde dengang, altså det der med at få komme dybere ud, og jeg er jo den der gerne vil prøve nogle grænser af, Mm. specielt i vejrtrækningen, og selvfølgelig også kuldeeksponering, men altså nu er det jo mest vejrtrækningen, vi tog. Vi sad selvfølgelig lidt lang tid oppe i poolen der, men ellers det at komme ud og gå i en stormkulde og så 10 frostgrader, det Ja, har nok været en prøvelse. Men ja, jeg synes, det der har givet, Karsten, det er som, altså når jeg er sammen med dig, jamen, så er man på sikker grund, og føler man et eller andet, eller sikker grund, det ved jeg ikke, fordi jo, det er altid godt, når man skal længere ud, at der er en, der har øje på en. ja, selvfølgelig, så man kan slippe. Det er nok bare tryghed. Ja, selvfølgelig. Når man kommer ud på noget, hvor man ikke lige selv ved det med, og man ikke er 23 og soldat og springer rundt i verden og vil redde det, så, så, så er der nogle ting, der man skal lige arbejde med. Og det er egentlig bare at få skubbet til de grænser, og så få prøvet noget af det af, som ja, Wim og dig, I har trådt skoene før, og ved, Ja, hvad det er, der sker, og gjort det for jer selv, og I har gjort det med andre. Og det er jo egentlig bare det, der giver den der, hvad skal man sige, tryghed. ja. Og så er der en god tillid. Ja, der Øhm, skal være noget kemi, ikke? Altså, jo, ja, der skal jo være et eller andet. Sådan er det jo bare imellem mennesker. Men jo mere man skal slippe, eller føle sig tryg, eller have tillid, så skal der være noget kemi. Om det er dig og mig, som er så forskellige, men et eller andet skørhed, eller skørhedskemi, eller udfordring. Det der med at møde grænser og gå over dem, eller være nysgerrig, det deler vi i hvert fald 100%. ja, der skal prøves af. Ja, Jamen, så fik jeg jo sådan decideret, da jeg kom hjem, jamen, så har jeg bare lige siden stået ude for at lave efter vejrtrækningen. Jeg sidder ikke ude og tager vejrtrækningen hver morgen, men det har jeg ikke gjort. Som endte heller ikke så meget her om sommeren. Bare mm. nogle dage, hvor jeg tænker, nu er solen der, det er da dejligt at sidde i solen. Men ellers lige snart vejrtrækningen er færdig, de her omkring 25 minutter, Ja, hvorfor 25 så minutter? Hvad er det, der gør, at det altså 25 minutter for dig? ja, det er, jeg tror, det er lige noget, der er kodet ind helt fra starten af, Ja, hvor jeg hørte nogle amerikanere, som kørte Wim Hof der for 4 år siden eller sådan noget. Og så sagde de bare, jamen 4 sæt og de her omkring 20 minutter. Der kommer jeg ud og mærker det i kroppen, jeg kan. Altså ja, det, du ved, hvor man summer over det hele, ja. og man er lige er lidt væk. Og så har jeg jo bygget ind på mig selv, så i de første 2 år med appen, med Ja, Wim, med hofhatten, ja. få den praksis ind, simpelthen bare kørt ind. Og nu bruger jeg den jo ikke mere, Nej. appen. Og det var egentlig bare sådan, nå jamen, det har jeg altid gjort, men så lige pludselig så holdt abonnementet op. Jeg troede faktisk, jeg havde købt en livstidsabonnement. Det er jo ligegyldigt. Men så holdt den op, så tænkte jeg, nå jamen, så prøver jeg bare selv. Ellers indtaler jeg sgu bare min egen Mm, mm. et eller andet, eller ur, eller tidssystem. Men Ja, så begyndte jeg bare. Og så har jeg jo mediteret i mange år siden 2004, ja. on og off. Og så kan jeg bare, som jeg også skrev det, at jeg svæver bare hen. Altså, det kan allerede være i første sæt, Ja. at, øh, at jeg lyttede jo til dig med hensyn til 16 åndedræt. Det 16-17 åndedræt, ja, lige præcis. ja, Ja. så kunne man faktisk ikke få mere ilt ind. Altså, du kan få 1-2%. På en dårlig dag, så ligger du måske på 7-98. Virkelig, altså, især om morgenen, der kan jeg godt ligge nogle gange nede på 96. Nu bliver vi lidt nørdet, men jeg tror, det kan være interessant for nogen at lytte til, selvfølgelig. Ja, Fordi vi ligger og fedter. Nu har jeg næsestrip på, det har jeg fra i morges af, eller fra i ja, nat af. Den ja, har jeg sovet med. Og så nogle gange sover jeg med mundtape, for jeg tester hele tiden, og jeg lægger mærke til, at jeg bliver bedre og bedre til at sove med munden lukket, også selvom jeg ikke bruger mundtape. okay. Og det gør noget for min søvn.
Det Ja, her gør også noget for min iltning. Så jeg har højere iltning. Jeg har lidt skæv næse, og jeg har lige noget med lungerne, der skete her ja, for et halvt år siden, noget skimmelsvamp eller et eller andet, og nu skal jeg lige igennem en undersøgelse. Så jeg har noget slim i lungerne, og noget astma-lignende tilstand. Så jeg kan godt nogle morgener være lidt snottet i næsen, så går der en omgang, så bliver den renset ud. Men det gør det jo i løbet af natten jo. Så fedter jeg med mit åndedræt i løbet af natten. Og derfor er min iltmætning ikke maksimalt. Men nu har jeg set så mange mennesker, at der går maks et minut, altså 16 til 17 åndedræt med slow frekvensen åndedrættet på appen, før du er maks iltet. Det gør jeg også selv. okay. Jeg har faktisk ligget på 98 i de sidste 3-4 måneder, og nu er jeg kommet op på 99 igen, inden for det minut. Jeg er selvfølgelig, efter 2 minutter er jeg selvfølgelig på 99, ikke selvfølgelig, men der er jeg på 99. Men der laver jeg også noget, og det kommer vi lige til at gennemgå, fordi jeg vil godt lige give dig også lidt ekstra til din egen praksis. Ja, Jeg udvikler mig, og det gør vi jo hele tiden, så hvis det du er kan nøjagtigt. lide min tilgang, jamen så kan det være, at du synes, det er interessant, det jeg arbejder med PT personligt selv. Ja, Men det er meget lidt, ja. Så det var egentlig bare lige en indskudt bemærkning med hen til de 16-17 ja, åndedræt. ja, Så du tæller, eller hvad gør du for at komme dertil? Jamen, det gjorde jeg jo, hvad det hedder, da jeg ville ned på 16. Okay. Fordi jeg har nok altid bare kørt op og tænkte egentlig, så tælte jeg til 30. Nogle gange, Biver, så har jeg jo taget mig selv i, så kan jeg ikke engang huske, at jeg nåede 20, men så er jeg væk Ja. Hmm. allerede i første sæt. Okay, interessant. Og, men det, jeg tror sgu, det er fordi, at jeg har fået den der meditationsdel bygget ind Hmm. over de Hmm. her sæt. Ja, fordi du, Og, når du og, og, fokuserer det, og på at det er tælle, faktisk fedt. det er da rigtig fedt, og det er jo essensen. Det der med at være Ja, væk, det lyder sådan lidt farligt for nogen at slippe kontrol. jamen, det her, det er jo ikke farligt. Nej, Slet det ikke. er det. Det kan også være, at man er væk, helt væk, man ønsker at flygte, men det er jo slet ikke det, vi taler om. Jeg tror, nogle gange, når man holder vejret, og hvis man laver en meget intens session, kan man godt besvime. Men det Og meste det af har jeg prøvet ja, helt tilbage i starten, og det præcis. har jeg også, altså rysteturene, Ja, de 2 gange både oppe på Slettestrand og så også i Polen ja, med dig. ja, Det er de 2 gange, hvor jeg sådan, altså jeg kan godt få det der rysten her, men så stopper jeg, når jeg er ja, alene. ja, Altså det kan jeg styre, ja, når jeg får det. Men jeg ved ikke lige i sættet, hvornår jeg får det. Det kan både være, når jeg trækker vejret der i, men så er det først tredje, fjerde runde, altså nogle af de ja, sidste. ja, Men der i starten, der er væk, det er rent mentalt. ja. Og så lige pludselig, hvor gud, har jeg egentlig, har jeg Holder jeg tømt, vejret, trækker jeg har vejret. jeg fyldt lungerne, hvad fanden, hvor er jeg henne Ja, i og det? jeg Og tror det er jo helt klart, fantastisk. det er fantastisk, fordi det er en reset, eller nogen, der kalder det, en Ja, pause, for det er ikke din kognitive bevidsthed, du er i et andet bevidsthedsniveau. Det er sådan, jeg ja, oplever det tydeligt, og det er jo en meditativ tilstand. Det er ja, jo bare, fordi vi ikke er der så tit, og her, der sidder du ikke og fokuserer på det, der trækker du der lige pludselig, bum, så kommer den, så indtræder den. Og hvordan og hvorledes, det er jo ligegyldigt, bare man kommer der til, fordi det er lige præcis det, det går ud på, at om du trækker vejret, du holder vejret, går i koldt vand, går i varme, sauna eller træner, så er det at komme ind i det her flow. Og være til stede lige nu og her, som er så svært. Vi er fortid, fremtid hele tiden, ikke? jo. Og Ja. det er helt klart den der afkobling, ligesom meditation altid har gjort, hvor man jo har siddet, jamen jeg har jo både siddet i templer i Thailand, og det ene og det andet med munker, Mm. og mediteret i flere timer. Ikke mange timer, men flere timer. Ja. Og så også til, at det er i 20 minutter, og som jeg har gjort i mange år, og Silva-metoden, som jeg ved, du også Ja. tog Ja, det er starten sådan, med jeg alt det her. startede med Det var meditation. sådan, jeg startede i 4, ikke med det, og så her inden Ja, for de sidste år, der er jeg så kommet i forbindelse med templet i Thailand, og vi er derude. Så det er vejrtrækning, det er meditation, det har jeg formået på en eller anden måde at få koblet sammen, det er det samme. bare det fungerer. Og så kan jeg godt mærke, når at jeg kommer ud i tredje, fjerde runde, og hvis jeg begynder at ryste, du ved, altså at bevæge, og for det meste så sidder jeg. Jeg Okay. sidder bare på kanten af en stol, eller i Ja, lotusstillingen på en måtte, en sæde. ja, Og det, så kan jeg jo mærke det. ja, Og nogle få gange nu her ja, det var jo faktisk næsten lige efter Polen, der var vi i Thailand i 3 uger. Så sad jeg bare på stranden og gravede en hul til benene, fordi jeg mm. er gammel og stiv der. Mm. Ikke? Så sidder man bare med benene lidt dernede, og så sad jeg bare der. Der var nogle få gange på stranden, der var det, altså der kørte det hele bare, du ved. Det hele det rystede, og Lotte hun spurgte, hvad fanden hvad sker der? Og Ja, så er jeg bare nødt til at lægge mig ned stille og roligt. Ikke noget bum ned. Altså, jeg kan nej. styre min Mm. korpus og lægge cortex ned, og så bare ligge og så ryste færdig.
Og hvad tolker du det som, de her rystelser? Jamen det er jo der, når jeg kommer ud på kanten, Ja. hvor jeg ikke ved, hvad der sker, og Mm. er Er det, både lidt frygtsom og lidt nysgerrig på, hvad er der på mm. den anden side, ikke? Kan man sige, det er et kontroltab? Det ligner kontroltab, eller føles sådan? Nej, det Nej. synes jeg ikke. Nej. Det er mere det der, hvad er der? Hvad sker Ja. der? Så jeg er ikke bange for kontroltab, fordi det er Jamen, ikke er det det. det? Er det et kontroltab, der ryster sig? Der den der nysgerrighed, spænding? Hvad er det? Det er Twilight Zone-agtigt. Det der, du ikke er i kontrol, du er ikke helt ved bevidsthed. Det er en Twilight Zone-tilstand måske. Ja, det kunne vi godt kalde det. Ja. Det er sådan der, hvor man ved ikke rigtig, altså tør jeg og fortsætte. Jeg gjorde det Mm. første gang med dig oppe på Slettestrand, ikke? Ja. Ja. Og det var der, hvor altså, der var der bare hvidt lys. Så Mm. du drømmer Ja. ikke om det. Og det var første gang, hvor jeg slap, altså bare gik med Ja. ud fra din guidning. Og Ja. det er du pissegod til. Tak. Sådan. Jeg guider Og ud fra, og det er jo også det med kemien, tror jeg. Det er derfor, at der er en god synergi mellem dig og mig, fordi jeg har også den der nysgerrighed og et drive for at finde ud af, hvorfor jeg er, som jeg er, hvorfor jeg reagerer, som jeg gør. Og det har noget med, jeg har stadig fornøjelse af min barndom til dels, så der er meget og materiale, kan man kigge på, og jeg har jo studeret det her også, traumer og chok og personlighedsdannelse og sådan nogle ting, psykodynamisk, hvordan vi psykologisk bliver bygget op som mennesker. Så jeg har en super interesse i det, og det er jo enormt spændende at gå ned og arbejde. Jeg kan jo se, hvordan jeg langsomt trækker mig igennem min fortid. Jeg ja, har nogle ret sindssyge, hvorfor siger jeg sindssyge, voldsomme eller interessante eller chok i mit nervesystem. ja, Da jeg startede med at bokse som 17-årig, det sidder på min blære. Så har mhm, jeg noget med min mave. Jeg ved ikke, hvilken tidsalder det er, men jeg har en ja, tynd mave i forbindelse med rejser, måske i forbindelse med skoler. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Og jeg oplever, når jeg går dybt, når jeg slipper, når jeg kommer længere. Og der er det igen med tiden. Jeg sætter max i dag en time. Jeg må ikke trække vejret mere end en time. Jeg har det sådan. Nu sidder ja, du næsten i feriekostyme, uniform. Og jeg har det sådan i dag, og i morges også, at det her, når jeg trækker vejret, så er det som om, jeg er på den ferie, jeg ikke vil hjem fra. ja. Så jeg kan ikke få nok. Det er lige, jeg skal lige have en omgang mere. Jeg skal lige lidt mere. Jeg skal lige se, hvad det næste. Så derfor har jeg måttet sætte en begrænsning på, der hedder en Det time. forstår jeg godt. Det forstår jeg godt, at du kan køre den derud, fordi der har jeg så den anden vej rundt altid haft det der med, jamen det er sjældent, at jeg tager mere end 4. Ja. Øh, Men jeg vil det invitere, er det nogle kommer jeg få til i gange om dag, året, Måns. Nu eller kommer jeg sammen til med at afbryde dig. dig. Ikke? Ja, Ja, og jeg kommer til at invitere dig til at tage lidt flere i ja, hverdagen også. Og nu laver vi en optagelse, som du kan, jeg deler den ud, så kan du få den ja, bagefter, så du har den. ja, Hvis du kan se det billede, jeg har lavet her, ja, øhm, denne her yes, indgang, det er der, hvor vi er lige nu. ja, Og det kommer til at være sådan noget med skal, kan eller vil. Det er noget, der er kommet til mig på et tidspunkt, at du skal jo trække vejret for at kunne noget, for og derfor at få noget, du gerne vil. Eller også du kan starte med, du vil gerne, altså det som jeg hører dig sige, nysgerrighed, du vil gerne være inde og kigge, så skal du gøre noget, for så at kunne få en indsigt. Men det er, hvordan du vil starte ind. Så det her med, som jeg også skrev til dig tidligere i dag, hvad har du en intention med, om hvad du vil have ud af sessionen i dag? Har du et eller andet, er du nysgerrig af det? Hvad er det, vi har med os? Man kan enten komme ind med en intention, eller også kan man komme ind med, jeg er bare åben. Jeg bruger det rigtig meget til tvivlsspørgsmål. Hvordan ser min fremtid ud med det her specifikt? Det er ikke så tit, jeg gør det, fordi det er, jeg ved sgu ikke, det er sådan lidt, det er kun en gang imellem. Hvor med fremtid, for det med fremtid, det er lige, det er sådan en svær størrelse. Men tvivlsspørgsmål, hvordan skal jeg agere i det her? Hvorfor er det, jeg har denne her form for problemstilling igen og igen, eller hvad det nu måtte være, så jeg har en agenda, jeg går ind med. Eller også er jeg bare åben og nysgerrig, og så sker der det, der sker. Men det, jeg har fundet ud af, og vi har også fået videnskab på i dag, det er, at de første 20 minutter, altså de første 4 omgange, er, jeg kalder det for kontrol, ego, den bevidste sind, betinget kærlighed, for der er præstation, der er en del præstation i, at trække vejret. Det er i hvert fald det, jeg oplever, der er meget ego,
Altså man hele tiden skal præstere. Der er meget præstation i det. Så det er ego-baseret. Og jeg oplever også, at mellem tredje og fjerde omgang, der sker der et skift som oftest. Især når jeg har fokus på, at her er det mit ego. Jeg kunne sagtens mærke det i starten tydeligt, og det kan jeg egentlig også til dag, for det er meget vigtigt, hvor lang tid jeg holder vejret. Og det er jo en ego-ting. Ingen tvivl om det. Hvor lang tid holder du vejret? Hvordan Ja, strækker du vejret? Rammer du lige? Jeg bruger stadigvæk appen eller mine egne lydfiler, ja, fordi jeg udfordrer mit ego. Jeg har jo været på nogle rejser, hvor egoet skulle opløses og sådan noget, og der så jeg, at nej, det kommer ikke til at ske. Og det var også derfor, jeg var meget længe i optrækket om at gå ind og kigge dybere i min psykologi. For jeg var ja, bange for at miste min edge, min kant, min ja, power. Og det var min skævhed. Men det har jeg så fundet ud af, at jeg var blevet endnu stærkere, hvis jeg havde kigget på den skævhed, for den belaster lige så meget. ja, Altså det ja, her med, at man er styret af noget, ja, betinget kærlighed, som jeg kalder det, at man skal gøre noget for at få noget, altså egostyret. Det ligger i de her 20 minutter. Når du så kommer længere, også der for 25 minutter, så ryger du over ikke 26 minutter, men 30 minutter, altså mellem 4 og 6 omgange. Halv time er der, jeg trækker vejret, er i dag minimum. ja. Fordi der sker virkelig noget. Det er også det, jeg kommer til at guide dig i dag. Det er i 30 minutter med de her runderinger, IHHT, eller Wim Det Hof, eller lyder også, Tumo, det eller er hvad den du vej, gør. jeg skal, fordi at jeg kan jo godt mærke, når at jeg har været det der 25 og nogle gange mere end 25 op til 30 minutter. Du ved, når man ikke lige ved, hvor man er henne i Ja, det hele. Og jeg har jo ingen tid på. Jeg kigger bare på uret, når jeg er færdig. Nå, men så er der gået 30 minutter. Nå, ja, jamen, det er jo fedt, fordi jeg havde det jo godt. ja, Men, præcis. så den kan godt, vi kan godt skubbe den lidt mere. Jamen, det bliver 6 omgange, det passer også med tiden. Og, øh, og igen, altså nu har du lydfilen, så kan du bare køre den en gang til. Ja, Øhm, fedt. og jeg starter som sagt, jamen igen, lige for at gøre snakken færdig igen. Altså, og det er jo bare at køre dig ud af. Jo mere tryg du er i det, flere gange du har prøvet. Jeg anbefaler, altså, Wim siger 3 gange om ugen, jeg siger 3 til 5 gange om ugen, eller 5 gange om ugen, siger han. Jeg siger, at man skal træne 3 gange som minimum om ugen. Ja, ja, Hvis du træner løb, andre træningsformer, så skal der også variation på. Og den måde, jeg anbefaler igen, jamen, så træk vejret 40 minutter en gang imellem. 60 minutter en gang hver anden uge, en gang imellem. Hele tiden mix det lidt op. Tag nogle små turboomgange, 10 minutter. Kun giv dig selv 10 minutter til at få trænet. Og det udfordrer jeg mig også selv, når jeg sidder i bilen, og jeg har kun 10 minutter, for netop at blive fokuseret på at slippe forventningen, ja, vanen. Og det er også det, der sker, når vi kommer op i længere tid. Man ved jo også, at blodtilførslen til frontallapperne bliver mindre, fordi vi kommer til at blive føde de mere, kan man sige, default netværk i hjernestammen, fordi vi skal reagere i denne her tilstand af høj arousal, altså vi har høj adrenalinniveau i kroppen, vi er stresset i virkeligheden, vi er faktisk fare, når vi trækker vejret på den her måde. ja, Øh, så vi ved, at vi får færre tanker, og det får vi færre af. Og der er noget videnskab på de her 20, 40, 60 minutter, men i bund og grund, det videnskaben konkluderer, det er, at der sker flere og flere forandringer op i hjernen, jo længere tid man trækker vejret. Men jeg har oplevet, at over en time, så begynder det at blive sådan lidt diffus. Nogle gange har jeg trukket vejret en halvanden time alene, men deroppe, det er ikke så tit, man er der. Men igen, man skal prøve det af, ja, og hvad der virker for en selv. ja, Så, og angsten kan komme, eller vi kommer om bag ved angsten her, efter 30-40 minutter, så bliver det, og det der, så sker der lige pludselig en skift. Vejrholdene bliver længere og anderledes, og så begynder farverne at komme for mig i hvert fald. Og det kalder jeg for ubetinget kærlighed igen, når der ikke er angst til stede, jamen så kan man jo ja, det er bare dem, være. og jeg har haft meget i starten og igennem lang tid, men det der med farverne og alt det der, og ligesom, hvad Mm. fanden var han fra Aarhus, der også snakker om det, han oplevede for første gang, det var helt fantastisk, Ja, bare ja, ham, det der er ved om. rigtigt. Ja. Og det, Mm. de har ikke været der i lang tid. Nej, og det, Men og det er fint, fordi en gang imellem, så er man bare på et sted i nogle perioder, det jeg oplever før nogle måneder, og så lige pludselig, så sker der et eller andet. præcis. Ja, Det ved du også, fordi du har levet noget tid, at ja, det sker lige pludselig. ja, Og især også for din meditative baggrund, især hvis man ikke præger det, kræver det, ja, forventer det. ja, At man bare gør sine ting, altså det man skal gøre, træk vejret ind, ud, hold vejret hurtigt langsomt, efter hvad behov, munden, næsen, skift for ja. pokker. Men Netop, det er prøv også, hele tiden, ja, ja, super. det er en skift, ja.
Ja, Ja. og så igen, når vi er oppe omkring 40-60 minutter, de der fra 8 til 12 omgange, eller fra 9 til 12 omgange, så begynder der at virkelig ske noget. Ja, Men, men ja. igen, jeg ligger hernede midt imellem et eller andet sted, og jeg prøver hele tiden at bruge less is more, altså trække vejret så lidt som overhovedet muligt, for netop at presse mig, eller træne mig, eller øge min fokusevne til at være til stede lige nu her, uden at skulle ikke et misbrug, alligevel er det, fordi det der med at blive ved og ved og ved at være i en tilstand, jeg søger den også mere og mere, kan jeg se, fordi jeg er jo fuldstændig tilbage, altså ubetinget kærlighed, hvem vil ikke søge det? Men det her med at gøre det mere og mere, kan være hensigtsmæssigt for nogen, men ikke på den lange bane. Less is more på den lange bane, vil jeg anbefale, så man prøver at fokusere på at blive mere og mere skarp på at få udbyttet af det, man ønsker. Fred, reset, tilstedeværelse på så kortest mulig tid som muligt. Så man bruger sin kognitive fokusevne på det. Men vil du så hellere sige, i stedet for at tage, nu går vi lige over den anden, i stedet for at tage 60 vejrtrækninger i hver sæt, så vil du egentlig hellere sige 20 i hver sæt, og så flere sæt? Altså, ja, jeg ved ikke lige om det. Altså, jeg går ned, hele tiden går ned i antal åndedræt, eller prøver at komme længere og længere ned. Prøver at Jo, komme... jo, men så skal der jo flere sæt til, for at kan nå 20 minutter, eller 40 minutter, eller Ja, det 60 er minutter. rigtigt. Selvfølgelig det. Ja, ja, klart. Ja, så Men, bliver men, det flere sæt, det er det, jeg mener. Men det er cirka de der 1,5-2 minutters vejrtrækning, og det er cirka 30-35 åndedræt med 17-18 i minuttet, som er hyperventilering. Så cirka 17-18 åndedræt i minuttet. Så 1-2 hold det minutters den vejrtrækning. stykke tid, man kan i holdet på Hvad for noget? på tomme lunger, når man holder ud, så holder du vejret så lang tid du kan, eller bare de 15 sekunder i de første sæt, og så Nej, øger nej, du. nej. Jeg holder så længe jeg kan hver evig Ja, eneste gang. ja. Og jeg ligger ofte længe og bare lader kroppen reagere, uden at reagere. Men det Det vil har jeg jeg også, rigtig det har jeg i. også gjort i lang tid, Ja. men så blev jeg lige genopfrisket af Wim, og han siger jo altid 15 sekunder, er det fordi, han er bange Nej, det er for... kun først bagefter. Det er jo recovery breath, efter du har trukket vejret ind. Altså du holder vejret med tomme lunger, og når du så mærker trangen eller får lyst Ja, på et tidspunkt at holde vejret, træk vejret ind igen, så trækker du ind og holder det. I 15 sekunder, det er kun det fysiske vindue. Så er der ingen grund til fysiologisk at holde vejret længere. okay. Det jeg anbefaler, det er, at man holder den indtil man kan mærke, at man har Netop. været op. Det er Det mellem har jeg 20. også gjort Ja, i 4 år, ja. Ja, ja, okay, godt. super. Og så anbefaler jeg, at du laver en aum. Altså en eller eller Ja, efter. ja, og For at, den skal jeg have ind, fordi at, du gjorde det både i Slet og i Polen, ja. ja, Ja, men det øver vi bare. Det øver vi bare. Vi ja. starter bare med 5 minutter, men lad os se at komme i gang. Jeps. Hvem er kommet med? Hvad for noget? Der er kommet Monika med. Monika er kommet med, ja, lige præcis. Fedt. Rigtig godt. Så Hej hej. hej med dig. Hej, Nu, Monika. nu er det tid til at lægge sig ned og gøre klar til at trække vejret. Jeg lægger mig lige ned. Ja, hvis jeg kan se dig, så vil det være perfekt. Og jeg har den rigtige lyd. Jeg muter også dig, Morten. Skal jeg have lyd og kamera det hele på? Nej, jeg muter dig, og jeg slukker for dit Du skal kamera. ikke se mig der, Biver. Jeg ved ikke, jeg skal bare kunne Øjeblik. se. Øjeblik. Ja, selvfølgelig. Jeg prøver lige noget Og her. hvis Monika, du kan tage headset på, det giver den bedste kvalitet. Nu skal du se her. Så får du sgu med på første række her. Sådan der, fantastisk. Cool. Sådan. Nej. Kan du se mig? Det kan jeg. Fedt. Jeg skal bare lige Så have er det et sgu ordentligt sådan. view her. Sådan der. Yes. Og der er lidt baggrundslarm her. Jeg er ikke hjemme, så jeg har fået lov at låne et sted. Så der er lidt larm, og det er jo perfekt. Sådan er verden. Vi kan ikke altid få det lige præcis, som vi vil have det. Der er nogle gange nogle forstyrrende elementer omkring os, og det er bare anerkendt, ligesom i meditation. Og så vende opmærksomheden tilbage på det, vi har gang i. Og så tak for forstyrrelsen. Så finder man ud af, at man er til at blive forstyrret. Men man vender opmærksomheden tilbage til det, man har gang i. Det, man har fokus på, det, der er vigtigt for en lige nu. Hvis det er vigtigt at blive forstyrret, så lader man sig forstyrre selvfølgelig. Godt. Du står på en strand. En strand, du kender, eller en strand, du godt kunne tænke dig at stå på. Alt kan lade sig gøre. Kigger ud på havet.
Mærker vandet. Skulpe op over skinnebenet. Sandet under fødderne. Hører fuglene. Mærker solen varme. Og som sagt står du bare og kigger ud over havet. Og så mærker du en lille hånd tage fat i din venstre hånd. Og når du kigger ned, så ser du, at det er en yngre udgave af dig selv. Og her kan du høre bådens motor, vibration, lyd, som kommer forbi og henter jer, og så sejler jeg ud på havet sammen. Prøv at lægge mærke til, hvordan det er at sidde sammen med en, der kender dig rigtig, rigtig godt. Ubetinget kærlighed. Og ja, der er den lyd, der nu er. Der, hvor vi er. Bare fokus på bådens motor. Og det, du kan forestille dig, de følelser og fornemmelser af ved at sidde sammen med en, der kender dig rigtig godt. Den yngre udgave er kommet i dag for at dele 3 situationer og episoder, som har betydet noget for dig i dag, som du skal bruge som fokus i denne her åndedrætsrejse. Foran rejser der sig en klippeformation, og en grotte giver sig til syne og sejler ind imod den, ind i den. Og så bliver der helt stille og helt mørkt. Og prøv at lægge mærke til bådens motor, som vibrerer, brummer, langsommere og langsommere. Du bliver mere og mere afslappet, mere og mere tryg. Slapper mere og mere af. Og så gør klar til den første situation i episode, som har betydet noget for dig engang. Den kommer her, om du kan huske det eller ej. Gør dig klar. Godt. Sejler videre, båden sejler langsommere og langsommere. Du bliver mere og mere afslappet. Så gør klar til den anden situation, episode fra et tidspunkt i dit liv, som den yngre udgave gerne vil dele med dig, som er fordi der betyder noget for dig engang. Om du kan huske det eller ej, den kommer her. Gør dig klar. Godt. Sejler videre, dybere ind i grotten. Båden sejler langsommere og langsommere, bliver mere og mere afslappet, tryg. Og så går klar til den tredje og sidste situation, episode, som den yngre udgave gerne vil dele med dig. Genoplev sammen med dig, for det betyder noget for dig engang, om du kan huske det eller ej. Den kommer her. Gør dig klar. Godt. Båden sejler stadigvæk langsommere og langsommere. Du bliver stadigvæk mere og mere afslappet, mere og mere tryg.
Turen er ved at være ved vejs ende for nu. Men husk, det er ikke et farvel. Nærmere et på gensyn. For du kan altid vende tilbage til situationen her, hvis du føler lyst eller behov. Så stopper båden, og du kan mærke den lille hånd igen. Træk dig ud af båden, mærker vandet og sandet nedunder. Gå op på, hvad du forventer af en strand, hvor I sætter jer ned og tager afsked, så godt du nu kan, på gensyn. Bedste måde du kender. Og så er du helt alene. Ligger dig ned, som du ligger nu, og skrutter dig godt til rette i sandet. Det kan du også gøre der, hvor du ligger lige nu. Lige sørg for, at du ligger så behageligt som overhovedet muligt. Gør klar til at trække vejret i en halv times tid. Vi starter med at trække vejret i et par minutter. Jeg skal nok guide dig hele vejen. Men husk, det er your name method. Så hvis du mærker noget, så er det dig, der ved allerbedst. God fornøjelse. Du kan begynde at trække vejret nu. Stille og roligt med maven. Op i brystkassen. Og hvis du har lyst til at fylde endnu mere luft ind, bruger du munden, eller så slipper du bare ud med munden igen. Bølgeåndedrættet, mave. Bryst helt op. Følg min takt til at starte med. Så garanterer jeg dig for, at du kommer lige præcis derhen. Du har behov for at komme hen. Lige indtil du mærker noget, hvor du så selv kan bestemme, eller selv kan mærke og ikke er i tvivl. Det gælder om at få kroppen til at reagere. Når vi mærker noget, så er vi mere til stede i kroppen end op i hovedet. Det er det, der er hele målet. Fuld kontrol ind, mave, bryst helt op så meget du har lyst. Åbn munden og bare slip kontrollen ud. Helt ind. Og slip ud. Rigtig godt. Helt ind. Og bare slip ud. Med bryst helt ind. Og så kommer de første minut her. Nu er kroppen klar. Måske mærker du allerede noget i kroppen. Så kan du selv tage over. Behøver du ikke at følge mit tempo. Så have mere fokus på udåndingen, på det du mærker. Og have fokus på indåndingen. Slip på udåndingen. Lige tjek ind eller tjek, hvordan det føles nu. Prøv at se, om du kan forstærke den fornemmelse, du har skabt i kroppen lige nu. Helt ind med fuld fokus. Og bare slip ud. Og slip fokus. Og så er kroppen også klar. Du er klar. Så prøv på de næste par åndedræt her. Helt ind. Og så slip ud. Slip afslappet kort ud. Se hvad der sker ved det. Eller mærk hvad der sker ved det. Og så træk vejret igen. Og så slip lige præcis længere ud. Bare slip helt ud. Tøm lungerne aktivt. Få en frisk ny indånding. Træk vejret helt ind. Fyld maven og brystet helt op. Og hold vejret på toppen. Spænd op. Mellemkødet. Mulla bandha. Tissemusklen, svej lidt i ryggen, træk maven ind, kig op og lad presset komme helt op i ryggen, oppe, rygsøjlen helt op i hovedet, 3, 2, 1, og slip ud, bare åbn munden og lad det flyde ud, helt af sig selv, slip virkelig her, ved at bare, måske tøm lungerne en lille bitte smule mere, og så luk munden, så du mærker og oplever, hvor langt du har været i stand til at slippe luften ud af lungerne, eller kontrollen i bund og grund. Og så bare vend opmærksomheden indad nu. Du skal ingenting. Bare ligge her og nyd den tilstand, du har skabt. Hvis du ikke mærker så meget, så bare vid, at kroppen går nu fra den sympatiske del af nervesystemet direkte over til den parasympatiske, til den rolige, restituerende del af nervesystemet. Og nu har du holdt hver et minut, hvis det har interesse. Det er ikke så vigtigt. Det vigtige er, når kroppen har brug for noget. Når vanen kommer. Vanen for at trække vejret. At du ikke reagerer, eller ikke lader kroppen få lige præcis det, den vil have. Altså gå lidt imod vanen. Gå lidt ud af din komfortzone. Bare lad kroppen reagere, enten med fødderne har lyst til at flygte for det ubehag, som det er, når man ikke får sin vilje. Altså ilt. 1,5 minut. Hænderne begynder at kontrollere situationen, eller maven begynder at pumpe lidt. Bare bliv liggende. Lige
Lige præcis, nu begynder maven at reagere. Bare lidt. 1 sekund er nok, så har du allerede udvidet din komfortzone. Det skal ikke være ubehageligt. Det må ikke være en kæmpe kamp, men når du så mærker lige præcis, så trækker du bare vejret ind. Fyld maven op, fyld brystet op. Fuld kontrol, helt ind. Så meget op du nu kan. Få udvidet lungerne så meget, og så slap af og hold vejret lige præcis. Ikke pakke, men bare tage godt ind, spænde op i mellemkødet, svej i ryggen en lille smule, træk maven ind, bare så lidt som overhovedet muligt, lad så små. Lad trykket komme op af ryggen, op af maven, op imellem skulderbladene, op i brystkassen, op i hovedet, og mærk, hvordan det fylder det fra øre til øre, fra næse til nakke, fra hagen til toppen af hovedet. Og så kig op med øjenbryn og hold pres og fokus der. Der er kun en, der bestemmer lige så længe du har lyst, lige så længe det giver mening. Men det behøves ikke at fylde mere end et øjeblik. Det er ikke et vejrhold, det er en afrunding. Og når du vælger at slippe, så slipper du det bare. Der er et halvt minut igen, før vi starter næste omgang. Enten laver du en kort, eller også laver du en længere med lyd på. Og man ved ikke, hvornår nok er nok, hvornår man slipper på det rigtige tidspunkt. Det mærker man først, når man gør det. Vi starter igen om 10 sekunder. Og hvis du ikke er klar, så venter du bare. Hopper på, når du er klar igen. Starter første gear. Træk vejret. Og det her det er så en power breathing omgang, som vi tager 2 af, hvor vi trækker vejret i 4 minutter i træk i 3 forskellige gear. Jeg guider dig hele vejen. Vi starter med første gear. Helt normalt tempo. Mave, bryst helt op, og så slip ud af munden. Helt ind. Få masseret organerne. Træk vejret op i brystkassen, helt op i armhulerne, så meget du kan. Udvide lungerne en lille smule, og så bare slip det hele igen. Pres en lille smule mere ilt ud i blodet, og slip lidt mere CO2, så meget du nu kan. Hele tiden. Ingen pauser. Træk vejret ind, og slip ud. Du bestemmer selv intensiteten, effektiviteten. Det er your name method. Helt ind. Og bare slip ud. Mærk, hvordan kroppen reagerer. Når du mærker, at kroppen reagerer, så ved du, at du gør det rigtigt. Og så skal jeg have fokus på, at på udånding, altså slip kontrol og overgive kontrollen til kroppen, vil du kunne mærke endnu mere, jo mere du slipper. Det bliver lidt mere farligt også. Så det er et spændende kamp eller dans. Med kontrol og ikke kontrol. Helt ind. Og bare slip ud. Helt ind. Og nu er jeg med penge, så prøv at sætte tempoet lidt op, lidt hurtigere. Bare en lille smule. Det er anden gear. Du skulle egentlig i bund og grund, hvis næsen har fri passage, stadigvæk kunne nå at trække vejret med næsen. Men igen, hvis det er besværligt, du må ikke være anstrengende, så bare brug munden. Eller en kombination af en mund og næse. Ind, altid med munden ud. Fuld kontrol ind. Og slip kontrol ud. Helt ind og helt op. Og slip ud og slip alt. Mærker kroppen. Tænder for kontrollen. Fighten, kampen, den sympatiske del af nervesystemet, stressen. Og slipper stressen, slipper kampen lige bagefter. For balance. Ind for energi og overskud. Ud for afslapning. Og ro og balance. Helt ind. Og så gør klar til sidste gear. Og du trækker vejret med munden og kun trækker vejret op i armhulerne for at skabe så meget energi og stress som muligt på kortest muligt tid. 10 sekunder. Gør klar. Og igen, du bestemmer selv, men prøv at følge min takt. Se, hvad der sker. Ja, der sker ikke noget. 3, 2, 1. Og så trækker du vejret kun med brystkassen. Ingen bølge. Så gør det så nemt som muligt. Uden lyd måske endda. Kun op i armhulerne. Ingen mave, ingen rulle, ingen besvær, ingen teknik. Bare helt op i armhulerne. Ingen modstand. Bare ren energi. Fyld dig selv op. Du er svimmel og summer i hele kroppen, i alle cellerne, i alle afskrubninger af kroppen. Ingen lyd, ingen præstation, ingen modstand. Bare find dit eget tempo, som du kan blive ved med. 40 sekunder endnu. Mærker den, hvordan kroppen reagerer, hvordan cellerne danser, hvordan du får fuld kontrol og i kontakt med alle celler i hele din krop, fra toppen af hovedet til spidsen af din tær.
20 sekunder. Gør klar. Ind, ud, ind, ud, ind. Ingen teknik, bare gør det så nemt som muligt for dig selv. Få masser af energi ind og ikke bruge noget energi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og så den sidste helt ind. Helt ud. Hjælp dem på vej og træk maven ind og tøm lungerne fuldstændig ud. Og så fyld op igen. Fyld maven op. Fyld brystkassen op. Helt op i armhulerne. Helt op i hovedet. Hold. Spænd op. Svej en lille smule i ryggen og træk maven ind og trykket helt af sig selv. Traverser op af rygsøjlen ned fra bunden af spidsen af halen. Helt op. Skulderbladene, nakken op i toppen af hovedet. Op igennem brystet, og så er det mødes i panden, hvor du kigger fysisk op med lukkede øjne og holder presset og fokus lige der. Mærker trykket fra øre til øre, fra næse til nakke, fra hagen til toppen af hovedet. Og se, der er det, der er at se. Bare hold fokus lige der. I 5, 4, 3, 2, 1. Og slip ud. Og gør klar til endnu en omgang. Start i første gear om 3, 2, 1. Værsgo og begynd at trække vejret igen. Nu arbejder vi. Nu er det piken. Nu er det sidste power. Giv det bedste, og du får det bedste. Første gear. Hele tiden i fuld kontrol. Du mærker kontrollen. Også hvornår du slipper kontrollen. Stadigvæk kontrolleret. Fuld kontrol ind. Og slip kontrol ud. Hele den. Med bryst helt op. Og bare åben under. Ingen energi. Lad tyngdekraften klare jobbet for dig. Vælg din kampe. Ind og slip kampen ud. Fuld kontrol ind. Og slip kontrol ud. Ind. Og med bryst hele den. Og slip ud. Hele den. Og slip ud. Hele den. Og slip ud. Med bryst. Find dit tempo. Lad det flyde helt af sig selv. Så lidt energi, så lidt fokus som muligt for maksimalt udbytte. Hele den. Og slip ud. Hele den. Og slip ud. Gør klar til anden gear. Værsgo. Lidt hurtigere. Lidt mindre teknik. Lidt mindre korrekthed. Lidt mere flow. Lidt mere frihed. Lidt mere power. Lidt mere energi. Lidt mere følelse og fornemmelse. Hele den. Og slip ud. Hele den. Og slip ud. Ind. Mave, bryst, helt op i hovedet og slip ud. Lad kropsfornemmelserne, det du mærker eller føler, styre. Så det ikke er, du skal følge tempo, min takt, men du lader fornemmelserne guide dig. Du mærker, hvordan du kan forstærke det ved at have fokus på indåndingen på dem, og slip fokus på udåndingen. Og mærk, hvordan det forandrer sig undervejs. Hver eneste åndedræt er en ny tilstand. En ny kemi. En ny psykologi. En ny tilstand. Her og nu. Ind. Gør klar til at sætte den op i tredje og sidste gear. Sidste gang om 10 sekunder. Prøv virkelig at bruge munden og så lidt energi som muligt. 3, 2, 1. Sidste gear. Bare op i brystkassen, op i armhulerne, direkte op, glem maven. Spring alle organerne over. Op i spurten, her hvor du løber, hvor du performer maksimalt. Hvor du virkelig vækker den sympatiske del, overlevelsesinstinktet i dig. Det er her, hvor du sætter immunforsvaret på pause og sørger for, at din kemi, din pH-værdi i blodet er så høj som overhovedet muligt. Skaber så meget adrenalin, så meget smertelindring i kroppen, så meget numbness, tilstedeværelse som overhovedet muligt. Slukker for frontallapperne. Direkte op, helt op, direkte og slip ud. Ingen rulle, bare helt op i armhulerne, bare slip ud. Helt ind, slip ud. Helt ind, slip ud. Halvt minut endnu. Go.
Giv det bedste, og du får det bedste. Hele den. Mærk, hvordan det hele summer. Måske blinker for øjnene, stjernerne. Du kan være helt tryg. Du kan altid stoppe og få det til at forsvinde, hvis det føles ubehageligt. Men her er du tryg. Sidste 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Og så den sidste. Fyld maven op, fyld brystkassen op, helt op. Og så bare slip ud, og for enden af en automatisk eller passiv udånding. Nu trækker du lige maven ind og tømmer lungerne helt, og får en frisk ny indånding. Fyld maven op. Fyld brystkassen op. Helt op i hovedet. Spænd op, slap af. Spænd op for neden. Svar lidt i ryggen, træk maven ind, og trykket kom helt op i toppen af hovedet. Kig op, mærk trykket fra øre til øre, fra næse til nakke. Fra hagen til toppen af hovedet. Kig op, lige over øjenbrynet. Og presser fokus der i 5, 4, 3, 2, 1. Og slip ud igen bare, og sæt en lang lyd på. Eller hvad du nu har lyst til. Starter vi at trække vejret igen. Helt standard. Gør bare hop på, når du er klar. Bare ligge her, eller pres, eller hold, eller lave en længere udholdning, hvis du har lyst. Så hop på toget igen, når du er klar. Første gear. 10 minutter mere. Hele den. Og slip ud. Hele den. Og slip ud. Hele den. Og slip ud. Med bryst. Hele den. Og slip ud. Hele den. Og slip ud. Med bryst. Hele den. Mærk, hvordan det bliver nemmere. Flowet. Og mere passage. Kroppen er mere i tune med det, du laver. Du har meget mere adrenalin, du indtræder i. Krystalklart fokus til tilstand af flow. Du har selv skabt biologien. Sørget for psykologien. For den her tilstand, du er i. Det var første minut. Nu er kroppen klar. Det mærker du tydeligt. Så der er mere fokus på udånding. Prøv at forstærke og slippe kontrollen, forventningen. Gør klar til at slippe kontrollen helt lige om lidt. Bliv ved med at trække vejret ind. Og bare slippe ud. Helt ind. Prøv at eksperimentere med afslappede korte udåndinger. Eller længere. Så gør klar til at runde af. 3, 2, 1. Sidste helt ind. Slip ud. Så aktivt lige tøm ved at trække maven ind, og så fyld op igen. Maven. Brystet. Helt op. Hold. Spænd op. Kig op. 3, 2, 1. Og slip ud. Bare åbn munden. For enden lukker du munden. Næsen, ørerne og øjnene, og vend opmærksomheden indad. Det her space. Jo mere du slipper ud af det, jo mere du slipper kontrol i den, jo mere spændende bliver den her tilstand af kontrolleret kontroltab. Ingen luft i lungerne, eller næsten ingen. Kroppen er sårbar. Du har ikke noget skjold. Du ligger bare her. Har overgivet dig til hvad der nu er. Der er større end dig selv. Bare mærk. Scan kroppen. Mærk om der er spændinger nogle steder, og så slap dem af. Læg tungen op i ganen. Første minut. Og mærk kontakten for dig ud i alle afskygninger, ude i fingrene, ude i tæerne, helt op i toppen af hovedet. Læg mærke til dit hjerteslag.
Hvis din opmærksomhed bliver fanget af noget uden for dig selv, så bare fang den og vend den tilbage til det, du mærker inde i den tilstand, du har skabt. Og når kroppen så har brug for noget, vanen kommer og kalder, så ved det her, du kan ændre dine vaner, kroppens forståelse for, hvornår den skal have ilt, og hvornår den ikke skal have ilt. Du ændrer lidt ved din normale måde at reagere på. Altid sørg for, at det bliver en god oplevelse, så det ikke er sindssygt meget pres og konkurrence hver gang, men bare lidt. Lige præcis. Bare lad kroppen få lov at reagere lidt. Så bare med fuld kontrol, når du har lyst. Lige præcis. Nedefra. Husk at have lige præcis. Og så fyld maven op. Ingen... Yes. Stille og rolig. Stille og roligt. Træk vejret igen. Lige præcis. Yes, lige præcis. Lige tage en dyb indånding igen. Bare lige tage et par stykker, lige land i kroppen igen. Rigtig godt arbejde. Du slap virkelig kontrollen. Gav dig selv ind. Og dit psyke, dit ego, din personlighed, din tilstedeværelse. En pause for hele tiden at være i kontrol, som vi alle sammen er. Ved at gå bagved. Arbejde med kontrol. Kontrolleret kontroltab. Og lad kroppen få lov at være en del af processen. Når vi eller kroppen bliver bange, så er det mange gange læret historier i nervesystemet, som vi herved kan forløse. Så vi bliver mere frie. Lige pludselig får mindre ondt, mindre begrænsninger i vores bevægelsesapparat. Helt mirakuløst. Men nervesystemet og kroppen husker alt lige fra første stund. Første undfangelse. Og vi holder fast i det som en ren forsvarsmønster. Og det kan vi slippe bevidst på den her måde. Og igen, der er lidt larm omkring. Her hvor jeg er lige nu. Sådan er det bare. Det er endnu en mulighed for at skærpe sit fokus på det, der er vigtigt lige nu. Den følelse eller fornemmelse, den tilstand, du er i. Og bare ligge her et øjeblik og lige lad kroppen og sindet få absorberet den her oplevelse, du lige har givet dig selv. Så bare langsomt begynder, lige præcis, bevæge hænderne og fødderne. Stille og roligt kom tilbage til rummet. Til denne her vågne tilstand, som også kan noget. Ja, det er også et dejligt lille ritual, du laver. Jeg har det sådan med, jeg laver også et ritual, hvor jeg lige siger tak til hypotalamus, som også hjælper mig i hverdagen, når jeg ikke selv trækker vejret bevidst og trækker vejret og overgive kontrollen tilbage dertil. Tak for træningen, tak for kontrollen. Vi ses igen, når jeg har lyst eller føler et behov. Du er muted. Du skal lige unmute dig på en eller anden måde. Sådan der. Yes. Fedt. Ja. Hvad siger du til det? Jamen de 3 intense der, hvor vi giver det op. Det er der, og det er der, jeg kan mærke. Det er også der, jeg kommer en gang imellem. Her til sidst. Ja. Men de der 3 intense, hvor det bare fortsætter, hvor man ikke holder en lang pause, men I optrappeligvis der. Ja.
der kan jeg mærke, der kommer bare hurtigt, sådan set. Præcis, og det er jo bare for at vise dig, at jamen igen, du kan jo også gøre din standard, når du tager de der 30-35 åndedræt, så kan du bare tage 15 af dem, hvor du bare sætter tempoet op. Det er at lege med det. Ikke gøre det altid mere og mere, for så har det en udløbsdato. Men det der bare, du tager 5 åndedræt midt i det hele med munden. Wow! Altså hvis du ikke gør det til hverdag. Det er det der med at holde, kan man sige, et steady tempo i din hverdagspraksis, men så en gang imellem lige give sig selv en tur. Igen med henblik eller med fokus på dagsformen. Hvor er jeg hen i dag? Hvad har jeg brug for i dag? Ligesom som jeg også nævnte med indgang til den, har man en fokuspunkt, eller er man bare in for the ride, eller hvad er det, man har intention, inden man starter? Ja. Hvornår er du på kanterne igen her i Jylland? Det kan jeg gå ind og se på din side, eller hvad? Eller har du noget? Nej, jeg har sgu ikke så meget. Jeg kører mest nogle uddannelser nu her i øjeblikket online, og så har jeg noget på Bornholm. Her i er der godt gang i det Københavnstrup? Ja, der er nok. Der er nok at se til, ja. Det er der. Godt. Det glæder mig. Fedt. Det glæder mig rigtig meget. Det er helt sikkert. Men jeg holder lige øje og sti, inden hvis du kommer til noget i Jylland, så skal jeg nok lige række ud til de andre bananer herovre. Ja, fedt, Morten. Tak. Og lige høre, om vi ikke skal snart mødes igen. Yes, fedt. Jamen, tak fordi du gad at deltog og delte ud af dine erfaringer, dit menneske og dit væsen, at det her, det er en helt normal mennesker, der har en fast praksis med det her, og fedt. Jeg har en lille ting, vi har tænkt på. Jeg har en kontakt med munker og så